descubriera testo. Eppure? Scott, and you're beautiful. Yeah. Den ben, den er meget tynd. Ja, det er ikke sådan en tykke ben, den har. Det smager ikke noget. Hvad siger du? Det smager ikke noget. Ja, det synes hun jo. Der er jo et hjemme. Jeg kommer her igen, lille. Oj.